Her er en mundtlig gennemgang af arbejdsspørgsmålene. Det første spørgsmål lyder at forklare, hvorfor det er rigtigt, at funktionen store f er en stamfunktion til lille f her. Men der skal man jo huske, hvad det betyder at være stamfunktion. Hvis store f er en stamfunktion til lille f, jamen, så betyder det, at store f differentieret skal være lig med lille f. Så det skal vi jo så bare finde ud af, om det er rigtigt. Så stor f differentieret, det er altså 3x i anden plus 7 differentieret. Og det er en toledet størrelse. Der er første led og andet led, så vi differentierer ledvis. 3 er en konstant faktor, så den kan vi holde udenfor. Så skal vi differentiere x i anden, og det er jo 2x. Vi tager eksponenten 2 ned foran som en faktor, og så trækker en fra, så der står x i første, men det er jo det samme som x. Plus, og når vi differentierer konstanten 7, så giver det bare 0. Så alt i alt, så giver det 3 gange 2, det er altså 6x, og det er jo lige præcis funktionen f af x. Så nu har vi gjort rede for, at funktionen stor f af x er en stamfunktion til lille f af x. Så kan vi gå videre med den næste opgave. Hvad er den matematiske definition på, at en funktion stor f er en stamfunktion til lille f? Ja, men det er jo sådan set det, jeg skrev før. Her, det er jo, at store f differentieret er lig med lille f. Så kan vi gå videre til det næste. Hvad er integrationsprøven? Integrationsprøven, det er den, vi lige lavede her. Fordi der kigger man efter, om en kandidat til en stamfunktion virkelig er en stamfunktion ved at differentiere den. Så det var sådan set det, vi gjorde her. Der differentierer vi den og ser, om vi får den rigtige funktion. Så skal vi bruge integrationsprøven til at vise, at funktionen store f af x lige med x i tredje plus 5x i anden minus 4x plus 2 faktisk er en stamfunktion til den her funktion. Så vi gør ligesom før. Differentierer store f og ser, om vi får lille f. Så det var x i tredje. 5x i anden minus 4x plus 2, og det skal differentieres. Og igen, der er flere led her, vi differentierer ledvis. X i tredje differentieret, det er 3 gange x i anden. Vi tager 3 ned foran og trækker 1 fra i eksponenten. Og 5x i anden, ja, 5 er jo en konstant faktor, den holder jeg bare udenfor. Og så skal eksponenten 2 ned foran som faktor. Og så trækker vi 1 fra i eksponenten, så der står x i første. Minus 4. Og når vi differentierer x, så får vi bare 1. Så det kan jeg bare skrive på den her måde. Og når jeg differentierer konstanten 2, så får jeg 0. Det kan vi lige reducere lidt. 3x i anden plus 10x minus 4. Og når vi kigger på lille f, så er det jo præcis funktionen lille f af x. Så nu kan vi se, at der er lighedstegn hele vejen. Når vi differentierer store f, så får vi lille f. Og så ved vi altså, at store f faktisk er en stamfunktion til lille f. Så skal vi finde nogle andre stamfunktioner til funktionen lille f her. Men vi ved jo, at samtlige stamfunktioner til en funktion, hvis først vi har en stamfunktion, jamen, så afviger de kun
med en konstant. Alle stamfunktioner til funktionen lille f, de ser sådan her ud, på nær at konstanten her kan være anderledes. Så vi kan jo for eksempel skrive, at der også er en stamfunktion, vi kan kalde den f1 af x til lille f, som hedder x i tredje plus 5x i anden minus 4x. Og så kunne det jo være i stedet for plus 2, så kan det være plus 17. Og en anden mulighed, det er x i tredje plus 5x i anden minus 4x minus 3,5 for eksempel. Så humlen er, at konstantleddet her, det kan være et hvert reelt tal. Det kan også være 0 for eksempel, så der bare står x i tredje plus 5x i anden minus 4x. Ja. Hvad er et ubestemt integral? Ja, et ubestemt integral, det er det samme som en stamfunktion. Og vi har forskellige notationer. Hvis store f af x er en stamfunktion til lille f af x, ja, så kan vi også skrive det på den her måde, hvor funktionen lille f af x også optræder med integralnotationen, integraltegnet, og så lille f af x dx. Så vi siger altså, at stor f af x er en stamfunktion til lille f af x, og det kan vi skrive ja, som stor f af x, eller vi kan skrive det med den her integralnotation. Og så kalder man f af x for integranten. Så symbolet, det består altså af integraltegnet her, og så dx. Og imellem de to, der står den funktion, som vi vil integrere. Finde det ubestemte integrale til, eller finde stamfunktionen til, det er det samme. Så for eksempel, så kunne vi skrive eksemplet fra før, at det ubestemte integrale af 3x i anden plus 10x minus 4 dx, det er altså x i tredje og 5x i anden minus 4x og så plus en arbitrær konstant. Så er vi nået til spørgsmål 7, hvor vi skal bruge en spejer til at bestemme en stamfunktion til funktionen f af x lig med x i anden gange ln x. Og bagefter skal vi finde en helt konkret stamfunktion, nemlig den stamfunktion, hvis graf går gennem punktet 1,2. Jeg har taget et billede fra en spejer med her. Og allerførst så har jeg defineret funktionen f af x, den der stod heroppe. Og så skal jeg finde stamfunktionen. Og nu ville jeg jo måske gerne have kaldt den for store f af x. Men da en spejer ikke kan skelne imellem store og små bogstaver, så vil store f jo blive blandet sammen med lille f, så er jeg nødt til at finde på et andet navn. Og det kunne for eksempel være fs, altså s for stamfunktion. Og så har jeg i et matematikfelt defineret, at fs af x skal være lig med, og så bruger jeg skabelonen for ubestemt integral her, og har skrevet f af x ind på integrantens plads, og så skal man huske at skrive dx, vores uafhængige variabel hedder x, og så har jeg faktisk tilføjet et plus k, det er vores integrationskonstant, altså den her konstant, der kan være et hvilket som helst tal. Og så har en spejer fundet stamfunktionen. Den ser så sådan her ud. Og bemærk det der plus k. Det er det samme som k, som vi har skrevet der. Så det her er faktisk, det her repræsenterer samtlige stamfunktioner til vores funktion lille f. Det er samtlige stamfunktioner, fordi k er jo en integrationskonstant. Den kan være et hvilket som helst reelt tal.
Anden del af opgaven, der skulle vi finde en helt speciel stamfunktion til lille f, nemlig den, hvis graf går igennem punktet 1,2. Men hvis grafen for stamfunktionen skal gå igennem punktet 1,2, så må det jo være sådan, at når jeg sætter x lige med 1 ind i funktionen, i stamfunktionen, så skal jeg få 2 ud af det. Så jeg skal sådan set løse ligningen, at stamfunktionens værdi i 1 skal være lige med 2. Og vores ubekendte her, det er jo ikke x, det er jo konstanten k. Jeg skal nemlig finde k, sådan at når jeg sætter x lige med 1 ind her på x's plads, så skal jeg få 2 ud af det. Og den ligning kan en spejer løse for mig, det har jeg skrevet her. Så ligningen lyder altså fs af 1 er lige med 2, og den ubekendte hedder k. Og løsningen er, at k er lige med 19/9, så derfor kan jeg nu skrive min søgte stamfunktion. Det er det her udtryk, som jo står heroppe, plus værdien af k, som var 19/9, det er så det, der står her. Og bagefter har jeg tegnet grafen for den bestemte stamfunktion herover. Kan vi se her, den er der. Her står den. Og vi kan se, at det er rigtigt nok, at grafen for stamfunktionen, den går faktisk igennem punktet 1,2. Sådan her. Så færdig med den. Og så er der den sidste opgave her, som er meget svær. Her er tegnet 3 grafer, og det er grafer for en funktion f af x, den afledte funktion til f, og en stamfunktion til f. Og nu skal vi finde ud af, hvilken en af de her grafer hører til hvilken en af funktionerne. Lad os prøve at kigge lidt på det. Vi kan jo se, at der hvor den blå graf er aftagende, det er den aftagende, der er den røde graf faktisk negativ. Og der hvor den blå graf har lokalt minimum, og dermed vandret tangent, ja, der er den røde graf faktisk, der går den igennem 0. Der sker den x-aksen. Og der hvor den blå graf er voksende, der er den røde graf faktisk positiv, så langt vi kan se. Vi kan ikke rigtig se, hvad der sker med den blå graf længere op. Så det ser jo ud som om, at når jeg differentierer den blå graf, nu skriver jeg det lidt ukonventionelt her, den blå graf differentieret, det ser ud som om, det bliver den røde graf. Fordi den røde graf, den ser ud til at være differentialkoefficienten af den blå graf. Ikke? Der hvor den blå graf har vandret tangent, der er den røde 0. Og der hvor den blå graf er aftagende, der er den røde graf negativ. Og der hvor den blå graf er voksende, er den røde graf positiv. Så lad os kigge på den grønne graf her. Der hvor den grønne graf er aftagende, der kan vi se, at den blå graf faktisk er negativ. Og der hvor den grønne graf har lokalt minimum, og dermed vandret tangent, differentialkoefficienten er 0 lige her, ja, der har den blå graf også 0 punkt. Og der hvor den grønne graf er voksende, ja, der kan vi se, at den blå graf er positiv. Så man kunne på samme måde skrive, at grøn differentieret giver blå. Okay, så hvad har vi så? Så har vi den grønne differentieret giver den blå, og den blå differentieret giver den røde. Så hvad har vi her? Ja, når vi differentierer f, så får vi f-mærke. Og når vi differentierer store f, så får vi f. Og det kunne jo tyde på, at store f af x, det svarer til den grønne graf. Og lille f af x svarer til den blå,
Og f mærke af x, den afledte funktion af f, den svarer til den røde graf. Lad os lige prøve at kigge, om det passer. Store f, når jeg differentierer store f, så får jeg lille f. Det passer med, at når jeg differentierer den grønne graf, så får jeg den blå. Og lille f, som jo så skulle være den blå graf, når jeg differentierer den, så får jeg f mærke, som er rød. Så blå differentieret er rød. Ja, det var også det, jeg så. Så det må simpelthen være sådan her. Det må simpelthen være sådan, det er. Så den grønne graf svarer til stamfunktionen, stor f. Den blå graf svarer til lille f. Og den røde graf svarer til f-mærke.